Jeg vil lige vise, hvis man ikke har fået Directors Headphone fra O-Film eller et andet sted, så kan man lave et lille lifehack, der hedder, at man tager sit headset, putter det i AF out indgangen, altså den, der plejer at sidde i maskinen. Så kan man sætte en splitter i sit headset indgangen på den her, og sætte et jackstick til jackstick ind i mic line. Og så har man faktisk lavet sig et Directors headset af et microport sæt. Så splitter mini-jack kabel til mini-jack kabel ind i mikrofonindgangen, og derefter putter man headset i sin AF out indgang. Og derved har vi sådan set et ekstra sæt Directors Headphones. Og så vil man så putte sit eget headset, altså boom headsettet, ind i den anden. Og på den måde så har man så 2 sæt. På den her måde kan man også køre trådløs, så man ikke skal stå med sin maskine på sig hele tiden. Når man er ude som tonemester, så er det altid godt at have ekstra batterier til microporten på sig. Det er rigtig godt at have tape eller monteringsklister med sig altid. Jeg har som regel nogle ruller hængende på siden, så jeg kan hive et stykke for eksempel toupet-tape eller sådan noget, der hedder englehud, og kan fastmontere med. Så altid noget tape, et ekstra batteri til sounddevicen. Det kan altid være rigtig godt at have sin monteringsting tæt på sig, sådan så at man hurtigt kan komme til det. Derudover så er det også rigtig godt at have et regnslag med, i tilfælde af, at det skulle blive regnvejr.